Velkommen til TVM. Det her, det er lokal-tv fra Lolland Falster. Og vi starter op med TVM-nyt, hvor vi først skal til bilmesse. Lørdag og søndag i den forgangne weekend har der været stor bilmesse, eller nærmere betegnet carfest i Nykøbinghallerne. Det var også første officielle arrangement i guldboksen. Vi skal også kigge nærmere på Nakskov Fjordage, som fandt sted for i weekend. Masser af aktiviteter i Nakskov Havn, på Hestehovedet og på Langeø. Selvom vi kun skriver september, er man nu allerede gået i gang med at afholde oktoberfester rundt omkring. Og i lørdags gik det løs i Majbohallerne. Flere hundrede mennesker var samlet til hyggelig stemning. På lørdag er det så tid til foreningernes dag i Nykøbing. Det bliver torvet og gågaderne, som bliver rammen om aktiviteter, som bliver drevet af de frivillige foreninger i kommunen. Vi sætter dem på 75 kroner. Det er helt uhørt. Vi skal også med til loppemarked og auktion ved Systofte Boldklubs baner. Der var god stemning, masser at købe og en rigtig auktionarius. Min mor er fra Falster, min far er fra Falster. Og fantastisk fyr, og jo bundmusikalsk og sjov, og er jo en fjerdedel af Ørkens Sønner, så nærmere præsentation er vel ikke nødvendigt. Forleden kunne Miki Ples afsløre det nye revyhold for Nykøbing Falster-revyen 2024. Spændende genganger kommer på scenen, blandt andet Henrik Kofod og Carsten Jansford. Efter TVM-nyt vender vi tilbage til den store bilmesse i Nykøbinghallerne. Vi taler med arrangørerne og flere af udstillerne. Jamen, der er mange hemmeligheder i min bil, jo. Så du personligt har du arrangeret det? Ja, jeg har røven i klemme, som man siger. Søndag sluttede den 2 uger lange festival på Vestlolland for Victor Cornelins, som var en kendt lokal personlighed, som oprindeligt kom fra Vestindien. Vi skal i dag med til første del af koncerten med Storstrøms Ensemblet. Igennem 5 dage i august måned var der International Gadeteaterfestival i Nykøbing. Vi skal se klip fra en af forestillingerne på torvet i Nykøbing. Og så slutter vi af med flere billeder fra Nakskov Fjordage. Vi skal med rundt på Hestehovedet og i Nakskov Havn. Rigtig god fornøjelse. Det her er TVM-nyt med de lokale nyheder fra Lolland og Falster. I den forgangne weekend var der stor bilmesse i Nykøbinghallerne. Det var samtidig det første officielle arrangement i guldboksen, som er den nye hal 4. Den blev forleden overdraget til Guldborgsund Kommune, og der skal snart spilles den første håndboldkamp i hallen. Men indtil videre var det biler, som kom forbi i weekenden. 120 af slagsen, men det var ikke det, som man kender ved en almindelig bilmesse, for det var nemlig ejerne selv, som udstillede deres biler, og mange af dem var stejlede. Jamen, det er en messe for biler, som du ikke lige nødvendigvis ser hver dag. Og hvordan er det kommet i stand, at I holder sådan en messe her i Nykøbinghallen? Det var en idé, vi fik, fordi der mangler noget af det her over på Sjælland. Vi er løbet fuldstændig tør alt. Hvis du vil noget i denne her stil, så skal du til Jylland eller Fyn. Så vi har ikke noget herovre, så vi trængte til det. Og det er jo altså private, som udstiller deres biler her. Det er ikke med henblik på salg i første omgang. Altså, der er nogle sælgere imellem, som sælger bilrelaterede produkter, men ellers så er det private, der udstiller deres biler. Og i tidligere tider, når man hørte om bilmesser, så var det jo forhandlere af forskellige nye mærker, som jo udstillede biler i sådan nogle haller her. Men det har I jo valgt at sige, at det skal ikke være det, I vil vise her. Nej, det kan du se hos forhandlerne til hverdag. Eller på Kvicklis parkeringspladsen lørdag formiddag. Og hvor mange forskellige biler er der udstillet her i... hvor mange haller er det for jo, I der er med? Vi har 3 haller, og vi holder lige omkring 120 biler. Også udendørsarealerne var taget i brug til at udstille biler. Og der var noget for enhver smag. Nye som gamle, rustne eller nymalede. Hvorfor er det lige sådan nogle biler, I har forkærlighed for? Jamen for mit vedkommende. Altså, min mormor havde jo boblet, da hun var ung. Og jeg gik så lidt mere over i amerikanerbilsverden. Og så lærte vi hinanden at kende, og hun ville gerne have boblet. Og så købte jeg den til hende. Og der kørte jeg stadig amerikanerbiler. Men så sidste år, der solgte jeg hele lortet, og så blev det rent folkevogn nu. Det er totalt gadekryds, min bil. Der er både lidt golf og så almindelig bobledel på den og sådan noget. Ikke? Og jo, den er nylakeret, og jeg pusser meget på den og sådan noget. Succeskriteriet for, at messen kunne løbe rundt, var 2.500 gæster. Og man nåede målet er ikke oplyst endnu.
Men der kom mange forbi, og samtidig kunne man nyde det gode vejr foran den nye hal. Senere her i udsendelsen viser vi meget mere fra bilmessen i Nykøbinghallerne. I weekenden den 28. og 29. august blev der afholdt Nakskov Fjordage. Afviklingen af fjorddagene er i år overgået fra gruppen Nakskov Fjorddage, som er blevet nedlagt, og så til Nakskov Handel og Erhverv. Det hele fandt sted både lørdag og søndag, til dels på havnen i Nakskov, ved Hestehovedet og på Langeø. Og her ser vi klip fra flere af de forskellige aktiviteter, der fandt sted i løbet af weekenden, hvor man blandt andet kunne komme ud og sejle, både med det gamle dampskib Lady Dora og med postbåden. Den sejlede gratis fra Nakskov Havn og til Hestehovedet weekenden igennem. Sidst her i udsendelsen viser vi flere stemningsbilleder fra Nakskov Fjordage. I lørdags gik det løs med ølfest i Maribo. Fra lidt over middag var der ca. 850 glade festdeltagere i Maribo-hallerne. Mange havde klædt sig ud i den tyske nationaldragt og festede hele eftermiddagen og først på aftenen. Arrangørerne af Oktoberfesten, som altså fandt sted her i september, er Maribo Bierkomité, som består af Midtlollands Bordtennisklub, håndboldklubben Hunseby Maribo og Maribo Gymnastikforening. Det var orkestret Top 7, som spillede, og det var både tyrolermusik og alt muligt andet popmusik, der blev serveret i de 7 timer, festen fandt sted. Man købte billet på forhånd, og så var det inklusiv wienersnitzel af Libetum, og der blev serveret øl i 1 liters krus. Det er efterhånden blevet en tilbagevendende tradition i Maribo-hallerne at holde oktoberfest. På lørdag går det så løs i Nykøbing. Fra kl. 10 til 15 er der foreningernes dag. Det foregår på torvet og i gågaderne, og der er mange foreninger, som deltager, store som små. Alle deltager gratis, og de har lavet en stand, hvor de viser, hvad de har at tilbyde i deres forening. Meningen er at tiltrække flere medlemmer til foreningerne, og du vil også kunne finde TVM på torvet med vores store sendevogn. Vi vil lave indslag dagen igennem, og selvfølgelig også forsøge at få nye medlemmer til vores klub, der står bag TVM, nemlig Multimedieklubben. Revydirektør Miki Ples har netop offentliggjort navnene på de skuespillere, som skal spille med i revyen til næste år. En af dem, der skal være med, er ham, vi ser her. Jeg står her med revydirektør Miki Ples i gågaden i Nykøbing, og årsagen er jo, at du i dag har offentliggjort navnene på de skuespillere, der skal være med i revyen til næste sommer. Og det er jo et fantastisk hold, du har sammensat. 5 skuespillere plus dig selv og orkestret jo. Kan du ikke lige starte med kort at præsentere de 5 skuespillere, du har lavet aftale med? Jo, det bliver jo Henrik Kofod, som kommer tilbage. Han var hernede i, jeg tror, 13, og han var i hvert fald i 19, for der var jeg her. Og fantastisk fyr, og jo bundmusikalsk og sjov. Og er jo en fjerdedel af Ørkens Sønner, så nærmere præsentation er vel ikke nødvendigt. Og så er det Carsten Jansford, der har været her en del gange. Fantastisk kollega og ven, og fantastisk revyfyr også. Og så er det jo Rasmus, som vi jo står på inventarlisten, som plejer at sige efterhånden, og det er godt, som også kan instruere. Og så er det Lisbeth Kjærulf, som kommer igen, som var her i år, som har været stor succes hernede, og som vi var her i både 16 og 17, og så i år, og så igen til næste år. Det er det mest fantastiske publikum, der er hernede, og man mærker virkelig en kæmpe opbakning fra folk hernede fra, og det er en enormt stor gave, synes jeg. Og så er det Christine Yde, som jo var her sidste år, og som jo ikke har lavet revy før, men det kan hun jo. Og da vi var færdige der, så vidste jeg godt, at jeg havde ikke plads til hende på 23-holdet. Men så sagde jeg til hende, men hvad siger du til at komme her i 24? Fordi jeg synes virkelig, hun var en gave til revyen og en fornyelse. Og jeg kan godt lide, at vi skal forny den her genre en lille smule. Så jeg er meget glad for det her hold, som vi skal stå med til næste sommer. Så det var en aftale, du har lavet med hende for lang tid siden, kan jeg så regne ud. Og hun er også det lidt yngre pust i forhold til de andre og mere garvede skuespillere. Men som du siger, jamen, så klarer hun det jo faktisk rigtig godt her sidste år.
Og så herrene, jamen, hvis vi nu tager først Rasmus Krogsgaard, som jo har været med i mange år, nu skal han også være instruktør igen. Mm. Ja, det er rigtigt. Han har været der før. Han havde den kæmpe opgave, da vi var nede i hallen i 21 på grund af corona, og løfte den til noget, som vi ikke vidste, da han blev engageret som instruktør. Så troede vi, skulle være på teateret. Og det klarede han rigtig godt. Og så var han instruktør i 22 år, hvor vi blev kåret som års revy. Og så var Rasmus så heldig at blive far til en dejlig, dejlig knægt. Og så holdt vi en lille pause, og nu er han tilbage som instruktør. Det er jeg meget, meget glad for, fordi det er jo ingen hemmelighed, at vi arbejder rigtig godt sammen. Og det er sådan, måske har jeg følt det lidt i sommer, at jeg mangler det sidste ben på den stol, som er så vigtig, når man laver revy, fordi han ikke var instruktør. Så jeg er glad, fordi han er tilbage. Og så ved ham ved roret, skal det nok gå. Ja. Så han bliver en travl mand, fordi han skal jo også være lige så meget på scenen alligevel. Og jeg tænker også, der er også noget med, at I har så en hjælpeinstruktør, når I først skal i gang på scenen, for der kan jeg jo ikke selv stå og holde øje med, hvordan han agerer. Nej, de sidste 8-10 dage, der kommer der en fyr, der hedder Troels Tøjer, som han kommer og kigger med nedefra. Og slipper Rasmus ikke instruktørrollen, men er jo meget på scenen til gennemspilleren og sådan noget. Og så Rasmus optager alt på video, og så ser han det hele natten, og så kommer han næste dag og giver noter, og så retter vi til og sådan noget. Så det har vi prøvet før, og det fungerer fuldstændig optimalt. Ja. Og så Henrik Kofod, som også har været med, er det en eller to gange? Ja, det er i hvert fald to gange. Ja. Jeg kan ikke lige huske årstallet andet end 19, ved jeg, han var med, for der var jeg selv med. Jeg tror måske, han var med i 13 også, men lad nu det ligge. Henrik er en fantastisk fyr og er en grinebider, og jo en af Danmarks bedste skuespillere på alle parametre. Både når det gælder det komiske, men også når det gælder det alvorlige. Og så er han bundmusikalsk, synger rigtig godt og spiller jo trækperson og klaver og alt muligt. Og harmonika, det gjorde han faktisk i 19 her. Så han er en dejlig fyr at have fået tilbage, og jeg er rigtig glad, fordi han har sagt ja til at komme tilbage. Og det er også et stykke tid siden, jeg spurgte Henrik faktisk. Så tog han et stykke papir og lagde på skrivebordet. Han kiggede på sædet og læste følgende. For 2 minutters bankmøde med din rådgiver, gebyr 500 kroner. Det må være lidt en kamp at få de bedste skuespillere til Nykøbing i forhold til de andre store revyer i Danmark, som jo sikkert også kæmper for at få fat i den forholdsvis lille del af skuespillere, som har revytalent. Jamen, der er den lille hemmelighed, at man skal bare være ude i god tid, plejer jeg at sige, og det er jeg. Jeg er ude 2 år før, cirka, måske, vi skal bruge dem. Og det er fordi, at ellers så er folk booket. Og så har vi den kæmpe fordel, at folk vil meget gerne være i Nykøbing. De elsker byen, de elsker teateret, de elsker at stå på den scene, og de elsker byen, og de elsker gågaden her og sådan noget, og sommerhuslivet i Marienlyst og sådan noget. Så samtidig med, at de jo er på arbejde henne, så føler de også, at de kan få det sommerferie med familien i sommerhusen og sådan noget i Marienlyst. Så man vil gerne være her, og det er jo en kæmpe fordel for mig, at man vil gerne lave revy hernede. Og vi skal heller ikke få glemme Carsten Jansfors, som jo så også kommer med på scenen. Og han har også gjort det godt de gange, han har været med tidligere. Også har et kæmpe komisk talent. Og sangmæssigt, ja, det kan jeg faktisk ikke huske. Også. Men Carsten synger rigtig, rigtig godt. Ja. Så det er i det hele taget et rigtig musikalsk, meget, meget stærkt hold. Og det har man jo også altid gået op i hernede, at det skal være meget musikalsk. Og det bliver det også til næste år. Carsten er en fantastisk fyr. Han er virkelig en holdspiller og en god kammerat også. Og så er han skide sjov. Det lykkedes mig endelig at komme igennem her. Jeg fortalte den om den samhjertelige bambuetaner. Jeg fortalte så den om nonnen og sølvmanden. Så jeg er så glad, fordi at Carsten kommer tilbage, og det kan jeg også mærke på mange af de kommentarer, vi har fået i dag på Facebook og de andre ting, at det er folk rigtig glade for. Men alle kan lide Carsten, både kollegaer, men så sandelig også publikum. Ja. Og nu siger du også, at det skal være en musikalsk revy. Jeg tænker også, at du selv lægger meget vægt på det, når du nu er kapelmester og står for at komponere de fleste af numrene til revyen. Er du allerede nu så småt begyndt at gå og tænke på, hvad der skal laves af musik til næste år? Nej, ikke rigtigt. Det vi er startet med nu, det er scenografien. Hvad skal vi have til scenografi? Vi vil gerne steppe lidt op på den tekniske side, også i forhold til, når man ser andre revyer, hvordan de gør, så bliver man jo inspireret af hinanden, og det er altid sundt. Så vi vil gerne arbejde med noget LED-skærm og noget, og det skal vi lige finde ud af, om det økonomiske bærer, for det er en temmelig dyr løsning, men allerede nu er Lars, der er scenograf, ved at finde ud af det sammen med vores lysmand og sådan noget. Og så på et tidspunkt, så bliver det sådan lagt og siger, at vi sådan her kommer til at se ud. Ja. Og så i december ved vi nok mere om, hvordan det kommer til at se ud. Og sådan selve revyen kender vi jo overhovedet ikke noget med nu.
Men netop også LED-skærme, ja, det er jo fremtiden, må man sige, og andre revyer, som for eksempel Cirkusrevyen, har jo eksperimenteret med det igennem snart mange år. Ja. Så det må jo også lette noget, nu først I har fået investeret i det, i forhold til med at skal hen og lave kulisser. Ja, men altså, vi investerer jo, altså, vi leger det ind, for det er absolut den billigste måde at komme igennem det på, også fordi udviklingen går så stærkt. Og det er en dyr post, og det vil vi egentlig hente priser på, fordi de priser, vi har fået nu, kan jeg bare sige, det kan vi ikke bære. Det er en dyr løsning, men vi vil meget gerne den vej, også fordi, hvis vi stadigvæk vil være i Superligaen, og det vil vi rigtig gerne, det skal vi også inden for Dansk Revy, så skal vi altså lige være med på de der. Så vi håber, at vi når i mål alle enderne, det tror jeg nok, vi skal. Og så ser vi, hvordan det bliver. Men det bliver i hvert fald, kan jeg roligt love, en fest i folke og fornøjelig revy, fordi det laver vi jo altid. Og med det hold, vil jeg nærmest sige, så kan det ikke gå galt. Så jeg glæder mig rigtig meget til, at de kommer herned, og vi starter. Og allerede nu er vi gået i gang. Jeg ved i hvert fald en ting, at det er, at Rasmus har jo 25 års jubilæum. Og den unge mand er jo ikke meget for at fejre det, men jeg synes jo, han fortjener at blive fejret på en eller anden måde. Så vi skal finde ud af, hvordan får vi det. Jeg ved ikke, om det skal være i revyen. Hvad gør vi med det? Men jeg kommer nok til at stå alene med det, fordi han er så beskiden, så det skal han nok ikke selv. Det finder vi ud af. Men det er i hvert fald en af de ting, som jeg synes, vi skal markere på en eller anden måde til det står. Er det noget med dit helbred, dit ægteskab, dit firma? Jeg sagde nej, gud det ej. Det er på grund af det med Irma. For jeg er bare så lidt og ked af, at Irma lukker ned. Det er derfor, jeg svælger sådan rundt i selv med lidenhed. Og det er da muligt, at I tænker, at Irma ikke betyder noget. Men det gør det sgu for os, der bor i et hovedstadsområde, hvor man nu er ladt i stikken med en tavlig daglig brus. Så derfor synger jeg min Irma blues. Men der er jo lang tid til næste års revy nu, og inden da, så har I jo altså også lige vinterrevyen, som I skal have gang i. Og den tænker jeg, det er nok lidt mere pågående med at få lavet musik og forberede de ting. Jamen i virkeligheden har vi allerede en færdig vinterrevy nu, på nuværende tidspunkt, fordi vinterrevyen er jo en anden produktion og en meget mindre produktion. Og det er jo genbrugsnumre, altså det er jo numre, som vi har prøvet før i andre revyer, og som vi ved virker. Og i vinterrevyen, der går vi efter, at folk skal grine næsten 80 minutter i træk. Det gør vi ikke i sommerrevyen. Der skal være sådan noget eftertænksomt, der skal være noget rørende, fordi det er en meget, meget større produktion og en meget, meget større opgave. Så vi er faktisk mødtes, Janne Bohler, instruktør og jeg, og har snakket numre igennem, og der ligger en bruttoliste så lang, så hvis vi kunne have alle de numre, så blev vi ikke færdige i år. Men vi har faktisk en revy klar. Og så mødes vi den 2. januar, og begynder at prøve i 10-12 dage, og så kører vi. Så det er en meget komprimeret ting, men det bliver rigtig godt, og det bliver rigtig sjovt, ligesom de står, og det er jo Janne Bohl, og Jesper Lundgaard og Thomas Mørk, tre gode kræfter, som er helt sikker på, at kommer til at vælge salen herinde, og vi har premiere den 18. januar, og spiller til den 28. Så det er 12 forestillinger, og der er så rigtig godt med billetter, så man skal skynde sig, hvis man vil ind og se den. Men, ja. Og det er også et rigtig spændende hold, må man sige, I har sat der, selvom det er noget mindre revy. Tilbage til sommerrevyen næste år, det er jo også lige før, I starter op på billetsalget til den. Ja, vi starter den 14. september kl. 11, og i virkeligheden har vi skubbet sommerrevyens periode en uge næste år, fordi det er skudår, så vi har faktisk en premiere en uge senere, end vi plejer, og det har vi gjort af mange årsager, men en af årsagerne er, at hvis vi skulle have premiere på det samme tidspunkt, den samme dag, som vi plejer, så vil vi have premiere for tidligt, synes jeg, i forhold til, at vi kan se, at der er rigtig mange gæster, der gerne vil se revy i august, og der er lidt mindre, der vil se revy i juni. Så vi skal have flere spildatoer i august, end vi skal i juni. Så derfor så har vi skubbet den. Så vi spiller fra vi har forpremiere den 12. juni næste år, og premieren 13. og spiller til den 24. august. Det lyder rigtig godt. Vi ser frem til begge revyerne, men nu var det jo først og fremmest sommerrevyen til næste år, hvor du netop i dag har kunne offentliggøre de her meget spændende revynavne. Tak skal du have. Tak, Henrik. Søndag afholdt Systofte Boldklub loppemarked. Det er efterhånden blevet en tradition, og i år var det også velbesøgt. Masser af mennesker kom forbi for at gøre en god handel. Og i år havde man også valgt at lave en auktion med en rigtig auktionarius. Er det nogen, der vil give 100 kroner for sådan to flotte nysager? 30, det var ikke 100. 50, det er flere. 75, hvor ligger de? 75. Er det nogen, der vil give 75? 75, de ligger hernede foran. Skal vi have en hund?
Ja, de trænger til at pusse, det er noget helt andet. Vi sætter dem på 75 kroner i en ugehør. 75 er ud. 75 før. En 100 kroner til. 100 kroner her til højre. 100 kroner første. Anden og tredje gang, vi er nede foran. Så har vi dem i hvert fald. Ja, vi er klar igen. Det er her over til venstre. 650 første. 650 anden. Er vi? Ja, 700. 700 op bagved. 700 første. 700 anden. Og 700 kroner. Tre gange lige op bagved. Med billeder fra loppemarkedet i Systofte slutter vi TVM-nyhederne for i dag. Men vi fortsætter udsendelsen. Nu skal vi til Carfest i Guldboksen. TVM er i dag kommet til Carfest her i Nykøbinghallerne, og jeg står med to af herrerne, som er bagmændene bag den her meget specielle bilmesse, fordi at det er jo ikke bare sådan en messe, hvor man kan se nye biler med henblik på at købe. Det er jo meget stylede biler, og kan du ikke lige starte med at forklare præcis, hvad det er for en messe? Jamen, det er en messe for biler, som du ikke lige nødvendigvis ser hver dag. Og hvordan er det kommet i stand, at I holder sådan en messe her i Nykøbinghallen? Det var en idé, vi fik, fordi der mangler noget af det her over på Sjælland. Vi er løbet fuldstændig tør alt. Hvis du vil noget i denne her stil, så skal du til Jylland eller Fyn. Så vi har ikke noget herovre, så vi trængt til det. Og det er jo altså private, som udstiller deres biler her. Det er ikke med henblik på salg i første omgang. Altså der er nogle sælgere imellem, som sælger bilrelaterede produkter, men ellers så er det private, der udstiller deres biler. Og i tidligere tider, når man hørte om bilmesser, så var det jo forhandlere af forskellige nye mærker, som jo udstillede biler i sådan nogle haller her. Men det har I jo valgt at sige, at det skal ikke være det, I vil vise her. Nej, det kan du se hos forhandlerne til hverdag. Eller på Kvicklis parkeringspladsen lørdag formiddag. Og hvor mange forskellige biler er der udstillet her i, hvor mange haller er det for jo, I der er med? Vi har tre haller, og vi holder lige omkring 120 biler. Ja. Så det vil sige, at der er fyldt alle steder så? Der er helt fyldt op, ja. Og jeg læste også et sted på Facebook, at I ikke kunne tage imod flere, altså henvendelser. Der var flere, der ville udstille. Ja, det er korrekt. Der har været booket længe, og folk på venteliste. Er I noget forening, der står bag det, eller hvem er det helt præcis, der står bag den her messe? Det er mig. Ja. Så du personligt har du arrangeret det? Ja, jeg har røven i klemme, som man siger. Og jeg kan forstå, at det er ret mange penge, du har ude at svømme, fordi det er jo ikke billigt at leje alle de her haller her blandt andet. Nej, der skal en lille skilling til. Ja. Og du håber selvfølgelig, at der kommer så mange publikum, at I kan tjene det hjem via entréen i første omgang? Ja, den bliver nødt til at gå i nul for, at vi kan holde det igen. Så. Og det er noget, I har planer om, at I også måske til næste år vil holde noget tilsvarende her i Nykøbing? Der har vi fået at vide, det bliver vi nødt til. Så det bliver vi nødt til. Og hvor har I været ude og ligesom annoncere med arrangementet her? Altså, hvordan har I gjort opmærksom på, at der skulle være den her messe? Der er blevet annonceret på Facebook, Instagram, alt hvad der er rammet af sociale medier, igennem forskellige YouTubere, som vi kender, som også er til stede her i hallen i dag, og så ellers så er der blevet delt flyers, reklamer og alt sådan noget. Noget radio? Noget vildt? P4. Så det er primært gennem sociale medier, og det vil sige, at det måske også er et lidt yngre segment, som I henvender jer til. I har ikke gået sådan af traditionelle veje med avisannoncer og den slags? Nej, jeg synes, det er kommet ud til den brede del af befolkningen. Så der vil det vel også se, når du går rundt, at der er alle aldersgrupper. Og nu er den jo lige åbnet her i dag lørdag, og den er også åben i morgen søndag. Hvor mange publikummer regner I med, der vil komme i løbet af de her dage her? Altså, vi håber på 3.000. Så vil det løbe rundt økonomisk? Ja, så vil det løbe rundt. 25.000 må gerne komme. Det skal vi da ikke sætte nogen tvivl ved. Men 3.000 vil være rigtig rart. Det lyder rigtig godt. I skal have mange tak for lidt information om den her spændende messe. Nu vil jeg gå rundt og kigge på alle bilerne. Tak skal I have. Selv tak.
Så står jeg med Kenny og Michelle, og I har jo altså folkevognsbobler bagved jer, og det er jo fordi, jeg er en hver. Det er din, den hvide her. Det er faktisk min, den hvide og den blå. Ja. Og jeg er altså den der. Ja. Og det er jo altså nogle gamle, sjældne, altså de har jo veteranbilstatus, sådan nogle her, i forhold til alle de andre biler, som er forholdsvis nye og moderne. Hvorfor er det lige sådan nogle biler, I har forkærlighed for? Jamen for mit vedkommende, altså min mormor havde jo boblet, da hun var ung, og jeg gik så lidt mere over i amerikanerbilsverden. Og så lærte vi hinanden at kende, og hun ville gerne have boble, og så købte jeg den til hende. Og der kørte jeg stadig amerikanerbiler, men så sidste år, der solgte jeg helt lortet, og så blev det rent folkevogn nu. Og hvis vi nu kigger for eksempel på din folkevognsbobbel her, så er det jo ikke bare sådan en helt almindelig gammel en, som der lige er blevet pudset og plejet. Der er jo lavet en hel masse med den. Kan du fortælle lidt om det? Ja, altså, det er totalt gadekryds, min bil. Der er både lidt golf og så almindelig bobbeldel på den og sådan noget. Ikke? Og jo, den er nylakeret, og jeg pudser meget på den og sådan noget, i forhold til de andre, vi har. Er det så også en anden motor, der er puttet i? Ja, det er der. Der er stadigvæk sådan en boksermotor? Ja. Den er pudset lidt på også, ja. Og så har den fået en ordentlig omgang lak, og den er sænket, og hvad mere kan du fortælle? Jamen, der er mange hemmeligheder i min bil, jo. Og hvad går de på? Er det så, fordi det er noget, der ikke er så lovligt, eller er det bare noget, du ikke vil have, andre skal vide om? Det er mere, andre ikke skal vide. Ja. Altså, det med, det er lovligt, det tager vi jo derfra, jo. Der er der så mange biler, der ikke er, jo. Ikke? Og de kører fint på vejen og det hele? Det er jo, som man tager det. Jeg kan jo godt lide sådan, som den kører. Men, de kører som vores kartofler. Mange siger, de kører som bukkelort, ikke? De kører ikke så stærkt, og der er lidt larm, og de varmer ikke så godt om vinteren og sådan noget. Jeg har varme i min, og jo, min larmer, og den kører okay stærkt, fordi motoren er bygget om, jo. I forhold til de andre, når jeg bliver sat bagerst i køen, fordi ellers så kører jeg frem. Så. Og nu sådan en messe, som er her i Nykøbing, det er jo første gang, at man har en messe af den art indenfor i en hal. Ellers kan jeg forstå, at det tit er udendørs, man har sådan nogle træf her. Hvorfor er I med til sådan en messe? Jamen, vi blev sådan set næsten sjanghajet herned til. Det var kun, de har kun lige snakket om det, tror jeg faktisk. Og så vi snakker med Batmo 365 derovre, en YouTube-kanal. Dem snakker vi meget med, og de ringede så til mig og siger, hey, I skal herned, og det har vi sørget for. Og så kom jeg jo så i kontakt med Søren og Andreas, og de sagde så, jamen selvfølgelig, I skal komme. Og så støtter vi jo op om det jo. Så. Og så tænker jeg, at have sådan nogle bobler her, altså det er jo en dyr hobby, fordi sådan nogle her, de er jo tit meget dyre end noget nyere biler. Det er rigtigt, ja. Meget dyre faktisk. Hvad står sådan en bil i, som det, du har der? Altså som den er vurderet lige nu, så 150.000. Og er det fordi, at det er blevet sjældent, at de bliver ikke produceret mere? Det er mange år siden, man har stoppet med at lave dem. Eller er det fordi, du har puttet så meget ekstra i dem? Jamen, det er jo et spørgsmål meget med overgang, hvordan de ser ud. Og, fordi nogle er jo mest til den originale derovre. De stiger også i pris. De stiger bare generelt i pris, folkevognene. Og jo, det er også fordi, motoren er jo noget større. Der er meget, der spiller ind på, hvorfor de stiger i pris generelt. Men de er jo populære som samleobjekt, og uanset om man styler dem, eller om man holder dem så originalt som muligt, så er det jo noget, der virkelig er i høj kurs. Ja, rigtig meget kurs. Den blå, vi har derovre, den er jo også stød voldsomt, selvom den ligner lort, kan man sige. Det er jo det, den er kendt for. Det lyder godt. I skal have mange tak. Så tak. Her på bilmessen har jeg fanget Stefan og Jonas, og I udstiller også, er det én bil, eller har I flere biler med? Jeg har kun den sorte her. Ja. Og hvad med dig? Har du flere andre biler? Nej, jeg har kun den røde her. Det er den røde, du har, ja. Godt. Så det er de to biler. Og hvorfor er I med på sådan en messe her? Jamen, det er egentlig bare for hyggens skyld. Og så også møde andre mennesker og se, hvad andre de har lavet af sjove ting med deres biler. Og nu siger du netop sjove ting, fordi det er jo ikke sådan en helt almindelig bil, man bare går ud hos en forhandler og køber. Den er jo virkelig stylet, og der er jo... kan du forklare lidt om din røde bil her? Hvad er der sket med den? Vi har lavet lidt små lidt detaljer nede i motoren, men sådan... Ja. Det er jo en hverdagsbil, men så bare sætte sit eget præg på det, når man går op i det, og så laver sådan nogle små detaljer, og så har man sin gamle klassekammerat, der maler, der synes, det er også sjovt at lave nogle detaljer på den, så...
Så det er både sådan altså for synes skyld, men jeg tænker, der er vel også gjort lidt ekstra ud af motoren, så der er kommet nogle flere hestekræfter? Det er ikke til at vide. Måske en lille smule. En lille smule inden for det lovlige, tænker jeg. Ja. Og hvad med din bil? Har den også fået sådan en helt stor omgang? Jamen altså, jeg har omlakeret hele bilen. Jeg maler. Jeg har fået krystalleffekt, så det er små krystaller i stedet for perlemor, der laver alle regnbuens farver. Det er en meget speciel lak, som man ikke bare lige får lavet, og den er nok også ret dyr, tænker jeg. 8.000 for en liter. Er det noget, I tit tager med til sådan nogle bilmesser her? Det er første gang, jeg er inde i en hal. Ellers så tager vi tit på træf sammen, hvor vi også holder sammen. Det er mere udendørs træf. Og det her, det er fordi, det er jo noget nyt nu, og så bare for at støtte op og se, og hvad det er for noget at støtte op og håbe på, at det kunne være hyggeligt, men bare for at vise os også. Og hvorfra i landet kommer I? Jamen, vi kommer fra Holbæk. Ja, så I har sådan en lille køretur hernede. Er det så i bilerne her, I kørt? Ja, det er hverdagsbiler. Kører sgu også om vinter. Ja, de kører. Okay, så. Ja. Jamen, I skal have mange tak for oplysningen. Tak skal I have. Jeg har læst mig til, at det kongelige Vagtshus var faktisk pædagogisk set et meget godt sted. De var langt fremme, og det var et sted, man så op til og hen til. Der skete meget nyt på det tidspunkt. Der skete også det, at Gandrup, som var en slags mentor for Lise Kornens i første år, han gik op på skolen, stod helt fast på, at der skulle være musikundervisning på Vejshuset, og de elever, som virkelig havde talent og ville det, og havde evner, de skulle have massiv musikundervisning. Det fik de. Der kom professionelle musikere ud fra de københavnske orkestre og underviste de dygtigste elever, hvor Victor var en af dem. Så han rundede af den klassiske musik, Victor Kornins. Han kunne have taget, han havde valget, der sker jo det, at øerne bliver solgt i 1917, og der fik Victor Kornins, som jo så er 19 år på det tidspunkt, der havde han valget mellem at blive dansk statsborger eller blive amerikansk statsborger. Der skriver han her, at det skulle han ikke have noget af at komme til USA. Det var ikke et sted, han kunne tænke sig at blive indgiver. Så han bliver i Danmark, og han bliver uddannet lærer. Og søger selvfølgelig han havde sagt, fordi han var jo nærmest københavner, han havde levet på Vejshuset, og han ville gerne, i de sidste år på Vejshuset, der kom han til at bo inden for Vejshusets fire vægge murer, fordi der var det pedelparet, som ikke havde børn, og der kom Victor til at bo, og de forkælede ham rigtig meget, og ikke mindst så kunne de lige at gå i teateret og til koncerter, så Victor Kornins har virkelig taget for sig af de kulturelle retter ude i København. Så han ville naturligvis, da han blev uddannet som lærer, da han jo ikke søgte på konservatoriet, det kunne han lige så godt have gjort, så får han en komfortabel eksamen som læreruddannet og på seminariet i Jonstrup, og så søger han naturligt ind til København og i magistraten holder møde, og der siger man, jamen herr Kornins, at deres papirer, de er fremragende. Men desværre, det tør vi ikke. Vi tør ikke sende en vikar ud på de københavnske skoler. Det bliver kaos. Det var meldingen. Så i USA var der kun et sted, så vidt jeg kan se, hvor Victor Kornins havde mulighed for at blive ansat som skolelærer. Det var netop i Nakskov. Og der var mange på lærere, der var mange på vikarer. Og Victor var jo blevet introduceret sommer efter sommer i Nakskov fra 1907 og frem. Så den her lille sorte dreng, han er kommet ind til de gode folk fra Nørrebro, til Corina, de er gået til sommerrevy og så videre. Så man har jo vidst,
at der var den her lille sorte dreng, der blev et halvt hoved større for hver sommer, der gik. Så det er måske en af årsagerne til, en af grunden til, at det blev en Nakskov, og det kunne blive en Nakskov. Og så vil jeg også bare minde om, at der var jo også den tradition, tænk bare på, på de, de polske roarbejdere. Det var jo også et skoleeksempel på, hvor god, godt en integration gik. Så der er traditioner, også hvis vi går længere tilbage. Så Victor han bliver ansat, og han møder Bresemann, borgmester Bresemann, og så siger Bresemann til ham ved et møde hernede i 1919, jamen herr Kornhals, hvis de nu får de 14 dage, og hvis de kan vinde børnenes hjerter, så har vi voksne intet derimod, at de får ansættelse. Og det får han. Og nu går det jo rigtig godt, så nu kan I bare høre en solstrålig historie fra Svingelsvej. Kornhals han skriver. Med ansættelsen i Nakskov som fast vikar i 1920 begyndte mit lange og næsten ubrudte 55-årige aktive skoleliv ved Nakskov kommunale skolevæsen. I det tidligere vikariat havde jeg bopæl i Lønstrup Gård, men nu flyttede jeg ind til Nakskov og gik på pensionatet, frøken Dina Hansens pensionat på Øster Boulevard. Min opgave som fast vikar var at tage rundt på skolerne og vikariere for sygemeldte lærere, og det lykkedes mig virkelig at blive beskæftiget på de fire skoler i kortere og længere vikariater, hvilket bevirkede, at jeg blev kendt af alle byens skolebørn, ikke blot af dem, som gik på hovedskolen, altså byskolen her i byens centrum. Dette styrkede min position i de yngre aldersklasser, for selv om opløbende knægte nu og da kunne råbe smædeord efter mig, når jeg gik på gaden, så blev jeg som oftest mødt med et goddag, herr Kornhals. Goddag. Ledsaget af en dreng svingende hue, eller med et venligt smil fra en pigemund. Det var ikke længe, før jeg var på hat med hele byen. Så at sige, at en feriedreng fra Vejsenhuset fulgte med mig en dag en sommer fra min bopæl ud til Svinglen, Nakskovs lystskov, hvor der blev afholdt en sommerfest. Og da det var søndag, fint vejr, vandrede mange mennesker derude, og for sjov skyld ville han tælle, hvor mange gange jeg tog hatten af på vej derud, og da vi nåede festpladsen, kunne han fortælle mig, at jeg havde strøget hatten 74 gange. Det var noget så ganske usædvanligt for en københavnerdreng, og da jeg gav ham 10 øre i lommepenge for hver af de 74 gange til at forlyste sig for, blev det for ham en uforglemmelig oplevelse, som han, der nu er redaktør, ofte refererede til, hver gang vi senere mødtes. Thank you.
finde din balance. Spændt, tag dig så lidt sammen. Ja, må vi op. Gør det ordentligt. Venstre arm tilbage til Nej.
Så er denne uges første udsendelse slut. Du kan altid genfinde den på vores YouTube-kanal. Vi er tilbage på onsdag kl. 22. Og på lørdag er vi som tidligere nævnt at finde på Nykøbing Torv ved Foreningernes Dag. Tak for nu og på gensyn.